Vi har Tim fra Femeren. Vi har Henrik fra Ikast. Vi har Kim fra Storvorte. Vi har Martin fra Ikast. Vi har Kim fra Sydhavsbjerg Mix. Vi har Ronny fra Sydhavsbjerg Mix. Og som rosinen i pølseenden, så har vi Ralf fra Sydhavsbjerg Mix. Lav noget larm for de gamle knægte der. Gangnam Style.